Nicolaj, hun er lige i gang med at skrive til hende, fordi at han bare er en spasser. Ja. En spasser med stort I. Hvad var det nu, jeg sagde, jeg skulle? Skriver, at Nå han ja. skal gøre det, fordi det gør pisse ondt på mig, Karine. Det er så at sige dig og mig. Hvad står man, det gjorde? Ej, det kan jeg godt se, ikke også? Og så kan I lige se en lille film med en lille vorse, der hedder Skærmvorse. Den er så sød, vi skal altså lige hurtigt se den. Jeg skal godt lige se den her. De kan sgu da ikke se. Jo, de kan. Er den ikke sød? Kan du ikke se? Er den ikke? Jo, de kan. Hvor er den ikke sød? Nu er den sød. Vi ser min også. Vi skal godt lige se Karinas. Vise den. Det er sgu lidt. Gør det med øjet. Jeg kan godt prøve. Og se en øje. Svært. Er det der? Jeg prøver at få virke. Der. Ja. Der ikke er på jord. G-R-O-R-D-E. Er det slut? Jeg tror, det er slut. Den er slut. Den er slut? Vi vidste det godt. Vi ville bare have, at I også skulle vide, at den var slut. Og du... Det kan jeg jo ikke, mand. Sådan er det, når man er gebis. Jeg har ikke bis. Ej. Jeg kan ikke se noget. Ej, der kommer bare ikke Ugly Betty igen, vel? Gør det? Nej. Nej, det er på Zulu. Det har jeg ikke. Har du ikke? Nej. Ja. Bobler! Bubble! Catch me if you can. Snibbold! Det er sådan mega koldt der, det er jo. Der var. Okay, synge! Hey, Donna! Hey, Donna! Hvad er det der? Yeah, yeah! Yeah. Hotels.com. 9. klassernes sidste dag. Fuck, det var kedeligt. Ja. Ikke da vi var i skum, Nej, det var sjovt. men det smagte Indtil ikke vi godt. blev overfaldet lidt, ikke også? Af 2 idioter. Jeg skulle holde på mit knæ igen. Og det var ikke mig den der gang. Var det første gang? Og hvis I undrer, hvad jeg laver, eller hvad vi laver, ikke også? Ja, vi ser til. Vi ser TV! Yeah! I skal lige se noget. Her cool. Åh, hvor er det godt! Jeg kunne ikke lade være at grine der. Thompson. Og vi skal lige brokke os over din nye klasse, Nicolaj. Ja. Fordi at lærerne, de synes, det er mega funny Ja, at helt vildt lave fedt. en mixet klasse. Altså, to ikke. Og mig og Nicolaj, vi sjovt nok ikke komme i samme klasse. Nej! Så nu skifter vi begge to i skole. Yeah! Ja, vi gør. Eller også så sniger vi os bare ind til hinanden og gemmer os begge dine. Ja, Kan man altså også godt gøre. kan man nemlig godt. Det ender med det ham, der begynder at skille mig ud. Det kan jeg også godt se nu, men det var altså ikke min vilje. Ej, det er godt lavet. Ej, griner, det gør man altså bare ikke.
Ej, det var ikke med vilje, en skubbe og så skubbe. Ej, Mikkel, du er bare tilgivet, mand. Det var bare ikke med vilje. Så skal det være den her. Puff! Ja. Så skal det være den her. Okay, jeg skal seriøst lære at græde uden at grine. Yeah! Altså. Ej, hvad gør den? Og det er, hvis man er bare totalt ked af det. Han er ikke sej. Party! Happy New Year! Hun danser. Se, de Kurt Ravn herfra, en af pige. Ej, jeg synes bare, sådan der, jeg hørte ham sige en ting, og bare, what? Ja. Da, Det er fra far til 4. Det er faktisk rigtigt. Den der, det er en ham der Petersen. Hvad er det? Banne, tror jeg. Bane. Den er det stød, tror jeg. Friends! Okay, gør sådan med. Er det ikke gået lige ud, ikke også? Nej, er det ikke i gang med noget, ikke også? Der er lige problemer. Hvad? Anita, vil du ikke tæve det? Er det gå nu ud? Vi sidder og optager noget. Du ved godt, nu er det med på videoen, ikke også? Gå nu med dig, ikke også, Alex? Gå nu med dig. Snitte. Ups, den knækkede. Jeg har aldrig forstået den, det har jeg virkelig ikke. Nej. Hey, lad os gøre sådan, vi tager dem her for oven, ikke? Så skifter vi så følelser, ikke? Okay. Nu skal jeg lige se noget sjovt. Og det er simpelthen sur. Gå nu væk med dig, mand. Det kan godt være. Og hvad er det der for Jeg en? tror bare, når man er bred, bare sådan... Bam. Jeg har aldrig rigtig forstået den her, men den er også sjov nok, ikke også? Og så kommer min fod. Og så er det. Celebration! Happy New Year! Hvad er det her? Jeg ligger også tagene ned af det år. Så jeg har fået øre. Nå. Var det ikke en hat? Nej. Jo, det er bare. Er det bare ikke? Så skulle da have det. Ja, man kan være Mickey Mouse øre. Er det det? Men de er jo sorte. Nå. Og jeg blå øjne, så de er faktisk ret blå. De ligner bare sådan ret sådan brun. Men det ligner totalt mørke. Det er sådan noget lort, ikke? Jeg har 2 minutter tilbage, fordi jeg har kun 10 minutter max. Okay. Okay, så skal vi have en god en. Det er det. Thumbs Okay, den bliver bare ved med at prikke mig lige i hovedet. Hvad for en? Den der. Ej, Chandler ser helt vildt godt ud i de nye sæson, eller nye, ikke? Men I de der. nyere. Ja. Ja. Niklas, hvad skal vi snakke om? Vi har nogle sekunder. Så du skider? Nej. Ja. Jo, mig og Karin, vi skal have pizza i dag. Altså Ja. hver for sig, ikke også? Nej, sammen. Ja. Ja, vi får pizza sammen. Ja. Vi skal have pizza. Pizza. Altså sammen. Så nu Nå må vi jo, hellere- gå ind på Face and Hold, ikke også? Det er rigtig sjovt, fordi der kan man have noget her og sige noget, man får hovedet ind i et eller andet, ikke også? Og så Ja, kan man et hul. se, ja, Det er navnet. og så kan man se, hvad hedder jeg nu? Skynd mig rigtig meget, så kan man se de der ansigter, altså så kan man se mit kendte, og så kan man se videoen, det hele! Vi ses!